Hej. Jeg vil lige prøve at komme med en alternativ afslutning til beviset for potenssammenhængens vækstegenskab. Så altså på et tidspunkt undervejs i beviset, så har man fremskrevet sin første x-værdi x0 med en fremskrivningsfaktor fx. Så man har sat x0 gange fx ind på x's plads i potenssammenhængen, og så har man fået den her det her resultat. Altså man har fået, at y er lige med y0 gange med fx, fremskrivningsfaktoren på x, opløftet i a. Og så er det, man i den oprindelige video bevæger sig ud i og komme med et argument om, at det svarer til at fremskrive y-værdien med fx opløftet i a, og som svarer til en fremskrivningsfaktor på y, og så videre, så videre, så videre. En anden måde, man kan se det på, det er ved at bruge den formel, vi har til at lægge procenter til, trække procenter fra en eller anden værdi. Vi har den her formel, der hedder, som vi kalder slutværdi, er lige med fremskrivningsfaktoren gange med en begyndelsesværdi. Og hvis man omskriver den en lille smule, så kan vi jo se, at det giver... Hvis vi nu gerne vil isolere fremskrivningsfaktoren i den her formel, så skal vi ophæve b gange b, og det gør vi jo ved at dividere med b på begge sider. Så hvis vi dividerer med b på begge sider, så skal jeg altså dividere slutværdien med begyndelsesværdien. Og hvis jeg gør det over på højre side, som sagt, så ophæver det gange b, så derfor så bliver f stående tilbage. Jamen det kan vi jo faktisk udnytte i det resultat, vi er kommet til i potenssammenhængens vækstegenskab. Vi kan jo vælge for eksempel at dividere med y0 på begge sider her. Så hvis vi dividerer med y0 på begge sider, så ophæver vi jo gange y0 herover, og over på venstre siden så bliver det y divideret med y0 lige med fx opløftet i a. Se, det der står på venstre siden, det er jo to forskellige y-værdier. Det er en slut y-værdi og en start y-værdi. Husk fra, I skal lige se den anden video for at være helt med her, ikke? Men altså y0 er start y-værdien, og før vi fremskriver x-værdien, og y det er slut y-værdien, efter vi har fremskrevet x-værdien. Så vi har altså en slutværdi divideret med en begyndelsesværdi. Men det er jo præcis det samme, som vi har stående herovre i vores anden formel, en slutværdi divideret med en begyndelsesværdi, som er lige med en fremskrivningsfaktor. Så det vil sige, at vi kan erstatte det her over med en fremskrivningsfaktor, fordi at slutværdi divideret med begyndelsesværdi er lige med fremskrivningsfaktor. Ikke? Så slutværdi divideret med begyndelsesværdi er lige med fremskrivningsfaktor. Og da det nu er y-værdierne, der er slut- og begyndelsesværdi, jamen så kunne vi jo passende kalde den her for fy. Og så bliver fy lige med fx opløftet i a. Og så er det ret, så kan vi jo erstatte f med formlen for fremskrivningsfaktoren. Ikke? Vi kan jo sige, at det svarer til 1 plus ry. Det er jo fremskrivningsfaktoren for y, svarende til fy, som er lige med 1 plus rx opløftet i a. Og så er den sætning jo faktisk bevist. Ja, okay, vi skal måske lige trække en fra på begge sider for at få det sådan, som det står i beviset, men altså det behøver vi vist ikke at gøre her. Ja. Så det var en alternativ måde at slutte beviset af på og komme frem til formlen ved at udnytte den formel, vi har til at lægge procenter til og trække procenter fra ved hjælp af fremskrivningsfaktoren. Så jeg håber, at det giver en lidt lettere afslutning for jer. Det var alt for nu. Moin.